I det her forsøg, der har vi lavet om reaktionshastighed, og det er Sebastian Skovgaard og Kirstine Mikkelsen, som jeg arbejder sammen med. Vores formål, det var, at vi ville undersøge, hvordan reaktionshastigheden afhænger af reaktanternes koncentration, og vi vil også se, om temperaturen har en indflydelse på resultaterne. Og det, der skete, at vi blev givet de her 4 forsøg, som I kan se her til højre. Hvor det er, at vi skal have noget saltsyre, og vi skal have noget natriumsulfat, samt vi skal have lidt vand. Men det er ikke alle forsøgene, vi har noget vand. Vi startede med som hver andet forsøg med at opstille en forsøgsopstilling, og det lød på, at vi skulle finde et hvidt stykke papir og tegne en mørk plet med sin cirka 5 mm diameter. Vi hældte dernæst den mængde saltsyre og natriumsulfat, som hvert forsøg påkrævede, og det kan I se, det varierer lidt fra 20 til 40, eller 20 til 10, undskyld, med hvert forsøg. Syren blev hældt op i bærglas, og natriumsulfaten og vandet blev hældt op i hver sit reagensglas. Det endte med, at vi hældte alt sammen over i bærglasset, hvor saltsyren oprindeligt er. Vi hældte først vandet ned i syren, så det kunne blive fortyndet, og så havde vi et stopord klar til, når der er, vi skulle hælde natriumsulfatet ned i bærglasset for at måle reaktionstiden. Vi brugte en spal til at røre rundt i reaktionen for at sørge for, at alle stoffer de blev reagere med hinanden. Men det gjorde vi samtidig med, at vi tog tiden. Farven af indholdet i bærglasset vil efter et bestemt antal tid ændres, og det vil så ændres indtil at man ikke kunne se papiret mere, og det var så der, at vi ville stoppe tiden. Vi målte også temperaturen kort efter vi havde stoppet tiden for ligesom at se, om der var nogen ændring i den. Og det noterede vi alle sammen ned i et skema senere hen. Men det kan I så se, der er de 2 farver på reaktionerne her på billederne. Men resultatbehandling, der havde vi lidt forskelligt i vores skemaer. Vi startede ud med i forsøg 1, der havde vi 0 med vand tilsat, men vi havde 20 ml saltsyre og natriumsulfat, hvilket havde en fællestemperatur på 23, og det tog omkring 15,24 sekunder, før vi ikke kunne se på den der plet mere. Det samme gjorde vi så ned i forsøg 2, hvor det er 10 ml og 20 ml, altså 10 ml vand og så 20 ml saltsyre og 10 ml natriumsulfat. Her der blev tiden så fordoblet, og den røg op på 30,45 sekunder med en temperatur på 23. Og i forsøg 3, der havde vi 10 ml vand, 10 ml saltsyre, med 20 ml natriumsulfat, som så havde en kortere tid på 18,53, med den samme temperatur som i forsøg 1 og 2. I forsøg 4, der skulle vi opvarme bærglasset med saltsyre og vand, så den havde en temperatur på 50 grader, før da vi tilsatte vores natriumsulfat. Og der brugte vi så 10 ml vand, 20 ml saltsyre, og så hældte vi de 10 ml vand, eller natriumsulfat oveni. Og der blev vores reaktionstid, den blev formindsket meget, som I kan se, den landede helt ned på 10,77, og han endte med en temperatur op på 52 grader. Vi havde også udregnet vores stofmængde og vores koncentration af saltsyren og natriumsulfaten alt efter hvor meget vi tilføjede i hver reaktion eller forsøg. Og der regnede vi så også ud af reaktionshastigheden her, delta 1 divideret med delta t. Og det vil jeg gennemgå meget mere i næste slide, hvor vi kan se, hvordan vores udregning er. Yes. Og vi tager de 2 første forsøg til at starte med, hvor det er, at det første forsøgs farve endte ud med at blive en hvidlig, grøn og gullig farve, og reaktionshastigheden beregnede vi ved at sige 1 sekund divideret med den tid det tog, før vi ikke kunne se prikken mere på papiret. Formlen for at finde frem til stofmængden, som I kan se her, som jeg udregner her, det er egentlig bare ved at sige volumen gange med den aktuelle koncentration af stoffet, hvilket det er i første tilfælde med saltsyren er 0,02 liter,
oprindeligt 20 ml, men vi omregner det til liter, så det passer bedre med mol per liter, som er 0,4, hvilket er den aktuelle koncentration af saltsyre. Det fik vi så til at give 0,008 mol, hvilket vi kunne bruge til at beregne den koncentration af saltsyren med. Og det er ved at vi siger, at koncentrationen er lige med stofmængden divideret med volumen. Og det er så volumen af saltsyre vi havde her. Og det fik vi så til 0,40 mol per liter. Det samme gjorde vi ved natriumsulfatet. Og det blev så til 0,02 liter gange med 0,4 mol per liter, fordi den havde den samme aktuelle koncentration som saltsyren, hvilket gav det samme resultat. Dog havde vi ikke tilsat vand i alle forsøgene, som man kan se i forsøg 2, hvor det er, at vi havde den samme, vi havde den samme koncentration af natriumsulfat, på grund af at den ikke blev fortyndet af vandet, ligesom den gør i saltsyren. Og det kan vi se i forsøg 2, det gør den ved at vi tilføjer vandet i der vi skal regne koncentrationen. Det var der ved at vi sige stofmængden af saltsyre divideret med vandet, volumen af vandet, som i det her tilfælde i forsøg 2 var 0,01 liter vand, samt plus adderet med 0,02 liter med saltsyre. Og det fik vi så til at give 0,26 mol per liter. Yes. Og så går vi videre til tredje og fjerde forsøg. I det fjerde og sidste, eller i det tredje forsøg, der gennemgik vi egentlig det meget det samme, hvor det er, at vi bruger samme formel til at få en stofmængde på 0,004 mol og en koncentration af saltsyre på 0,2 mol per liter. Og I kan se her, så har vi så regnet igen koncentrationen af natriumsulfat, hvilket ikke er nødvendigt, så vi så i forsøg 2, hvordan man bare kan lade være med det, men vi vil altså gøre det i de andre forsøg, og bare vise det i forsøg 2, for ligesom at vise, at man kunne undgå det. Men der får vi så det samme resultat for natriumsulfaten. I forsøg 4, der skal vi som sagt opvarme saltsyren og vandet op til 50 grader, før vi tilsatte natriumsulfatet, og det her havde en ændring på tiden, da den er 0,027 sekunder langsommere, eller hvad er det, hurtigere end forsøgene, eller en tredjedel hurtigere i forsøgene. Ja, det er sådan der, undskyld. En tredjedel hurtigere end de andre forsøg. Og så har vi lavet en lille graf over tiden, hvor I kan se de forskellige tider, det er taget for reaktionstiderne for forsøgene. Og vi kan så se for forsøg 2, hvor det er, at vi fortynder vandet, hvor vi fortynder saltsyren, der får den længste tid af alle 4 forsøg. Og i forsøg 4, hvor der vi så opvarmer, eller varmer på reaktionen, der vil den få en meget mindre tid end i de 3 andre forsøg. Til sidst der har vi en lille diskussion og konklusion, som vi har sammensat. Og det er egentlig, at jo større stofkoncentration der er i blandingen, jo hurtigere reagerer reaktanterne med hinanden. Og natriumsulfatet har en væsentlig større betydning for reaktionstiden end saltsyren. Dette skyldes, at natriumsulfat er den begrænsede faktor i reaktionsligningen, som I kan se her. Med natriumsulfat, der reagerer med saltsyren. Men derudover der har temperaturen også en stor betydning for reaktionstiden, da når temperaturen den stiger, når reaktionen meget hurtigere. I vores forsøg ved reaktionstiden, når vi har varmet glasset på cirka en tredjedel af hvad den var, da vi ikke havde varmet glasset. Og det kunne I så se her på skemaet, at det blev markant mindre end ved de andre forsøg. En tredjedel for eksempel af hvad forsøg 2 den blev.
Men det var egentlig vores lille forsøg her. Vi håber I kunne lide det. Tak.